Oliver er en helt almindelig frisk dreng. Han passer sin skole og går i 5. klasse på Downeskolen. Oliver har, som de fleste drenge på den alder, stor interesse for fodbold. Men Olivers helt store hobby hedder motocross. Ordet hobby skal nok egentlig laves om til livsstil. For Oliver bruger hele sin fritid på motocrossen. Og han har da også allerede vundet sølv ved både DM og EM i sin klasse. I en alder af bare 8 år. Hvad kan det ikke føre til? Gang Oliver kræver det ikke en masse kraft at køre rundt på sådan en motocrosscykel der. Jo. Det kræver mange kræfter. Det kræver mange kræfter. Og du skal garanteret hele tiden holde dig i god form, skal du? Jo. Hvad gør du ellers om vinteren for at have i form? Jeg cykler lidt indenfor i og løber lidt og sådan lidt. Okay. Prøv at holde mig i form. Hvor mange timer træner du om? Når jeg kan cross? Ja. Det er forskellige. 5-6 timer eller sådan noget. 5-6 timer? Ja. Jeg ved, at du også deltager i Danmarksmesterskaber og Europamesterskaber. Og det er rigtigt. Hvad er det for en klasse, du kører i? Det er 85B. 85B? Det er 85, står det for kubikcentimeterne på motorcyklen? Ja. Eller? Ja. Okay. Din bedste placering, du har haft, hvad har det været? Det var på min 65 kubik. Det var blevet nummer 2 til noget, der hedder Superclass. Det er det samme som Europamesterskab. Europamesterskab simpelthen? Mm. Superclass. Hvor foregår det henne i verden, når I gør det? Det er forskelligt alle lande i Europa. Det er alle lande i Europa, I kører så? Ja. Hvor mange er der i sådan en klasse? 20. Er det så mange? Ja. Hvor har du fået en stor interesse for motorcykler for? Jamen, jeg begyndte at køre lidt. Jeg havde en cross, så kørte jeg lidt ud i haven og... Så jeg blev ældre, så fandt jeg ud af, at det var det, jeg ville. Og det var det, jeg interesserede mig for. Og så har jeg fået en masse støtte fra familie og sponsorer og sådan noget. Og så er jeg kommet så langt. Giver det ikke en masse knus? Jo. Fortæl lidt om din skade. Jeg har fået rykket korsmusknoglen ud af benet, det har jeg oprørt. Og rykket skulderen i stykker. Og så har jeg brækket håndledet. Ja, det må give mange skader, fordi når vi nu står herude i dag og kigger på den her enormt hårde bane, du kører på, altså hvis man vælter på sådan en bane, så kunne jeg forestille mig, at... Det gør ondt, når man vinder, når det er så hårdt. Det bare gør ondt, ja. Det gør det også. Men er man ikke lidt bange for at køre sådan en skade? Altså, nej. Det er du ikke? Nej. Det kan nogle gange godt være lidt irriterende om vinteren, men det er jo det, altså. Så du er forberedt på, at du skal have de knops? Ja. Yeah. Det bliver man nødt til at være. Jeg ved, du skal på træningslejr lige om lidt her i... Uge 7. Er det i uge 7? Ja, så skal jeg til Spanien og træne. Så træner du i Spanien? Ja. Er det også gode crossbaner dernede? Ja. Er det et sted, hvor du træner alene eller andre dage? Nej, det er en crossskole, jeg skal på. Er det med familien, eller er det alene, du tager afsted? Det er sammen med min familie. De tager med. Så har vi lejet en camper, og så tager vi derned. Kan I godt have en motorcykel med i sådan en kamp? Ja. Der er en gratis om bag, så det. Okay. Det er sådan, det fungerer? Ja. Hvor meget tid bruger I egentlig på det her? Ja, så spørger mig, så synes jeg ikke, det er så meget, men familien sikkert synes, det er alt vores tid, vi bruger på det her. Og det er det også. Det med at køre, det er faktisk den mindste del af det. Der er jo en del forberedelse. Der skal smøres kager, der skal vaskes, der skal serviceres alle mulige former. Vaskes tøj. Der er mange ting i det her. Altså jeg vil sige, at hvis man siger, at man kører motocross, så kører man måske cross i 10-15%. Resten det er rengøring, forberedelse, køre nu til løbende. Alle de der ting. Så det er nok det, jeg bruger mest tid på. Det er forberedelse. Er det dig, der holder maskinen kørende? Det er det primært. Det er mig, der skruer i den. Det er mig selv, der laver den. Men er han selv lidt med ind over det? Ja, det bliver jo bedre og bedre. Altså nu er han blevet 11 år, så det... Han skal jo til at deltage lidt mere i det, men den har nok hængt på mig, og altså, selvgjort og velgjort. Men et eller andet sted, så er det vel egentlig din skyld, at han kører? Ja,
jeg har jo altid selv interesseret mig for motocross og motor i det hele taget. Har været er uddannet mekaniker, har haft et autoværksted, og ja, det må sige, interessen kommer nok lidt for mig af, men ja, og nogen vil sige, man har skubbet, men jeg tror ikke, man kan skubbe sine børn i den retning, de ikke selv vil. Nej, men jeg ved jo, du har en faktisk en mindre søn endnu, der også kører cross. Jeg har tre drenge, og ja, de er jo trip-trap-træsko, de har alle sammen startet faktisk, for de var 2,5 år med at få en firehjulscross, og ja, Oliver han er så den eneste, der har kørt som på to hjul som under 3 år, men ellers er de andre godt bare lige når de bliver 3 år, så plejer de at køre på to hjul crosser. Så vi har en lille Emil hjemme på, der bliver 3 her til februar, så det er ligesom drømmen, at han kommer ud og kører lidt også. Men nu må vi se, hvad moren siger til det.